I'm full. Three, two, one. Four, three, two, one. Taunt boss. Four, three, two, one. Yeah. Begad. Men det er fordi, jeg skal begynde at løbe, så kan jeg ikke rigtig kaste spellspørm imens. Watch your step. Kill ads. Det er han også. Jeg har bare fuck the try her. Range it ud. Watch your step. Liquid Hellfire. 4, 3, 2, 1. Bronze. Knocking back. Target you. Harden, harden. Oh, jeg kan ikke nå den. Ud og hjælpe sammen. Yes. Range it ud. Med grillfire. Jeg hørte det ligesom grillfire. Watch your step. Liquid glowfire. Kill ads. Det er Guyfires hemmelige bror. Nice. Det er grillfire. Bond. 4, 3, 2, 1. Knocking back. Target you. What the fucking hell, man? Go fucking man. Så det er fedt, at det bliver for... Sådan bare du til... Watch your step. Nej, jeg vil gerne lige nå at bruge min først. Jo, jeg bruger den nu her. Nå, oh, okay. Nå, oh, okay. Jo, men han vil ikke slå. Det er ikke vigtigt, der. Det er ikke vigtigt, der. Check jeres range ud. 2, 1. Taunt boss. Ja. Prøv at høre til fucking månen igen. Watch your step. Ja, jeg er klar på at hælde helvede til. Men det var jeg da. Det var da helt perfekt. Du synes simpelthen, at der kunne være lidt langt i midten af det. Ellers skal du bare lære at placere den rigtigt. Det er ikke mig, der går hen. Hvis vi når at få dem, gør vi højst sandsynligt. Bare så ikke bliver nokket ind i, hvis det er. Bare fuld smæk nu. Når vi det. Fucking stærk, boys. De bliver retarderet vores ranged. Altså, vores ranged er bare retarderet. Men det er ret svært at vide, fordi at der, både Oliver og Martin, de går fuldstændig anderledes. Ja. De går forskelligt i forhold til natten. Ja. Ja. Nej, to ben og to hænder. Hvordan kan vi one-shot det herude? Hold øje med flames nu, det er det vigtigste i den base her. Hvorfor har jeg ikke aggro? Hvad døde du til? Well of Souls. Herude. Den døde en store. Taunt boss. Well of Souls. Well of Souls. Jeg kan ikke sikre på, hvordan det fungerer. Kill ads. Stack high. Make cry, boys. Stack high. Stack high. Stack high. Four. Make harvest. Stack high. Two. One. AOE incoming. Jeg tror ikke, der er særlig mange malister, der kommer ind over. Nej, det tror jeg ikke. Specielt når Magnus ligger så fucking meget healing. Watch your step. Ikke lige den her, tror jeg. Taunt boss. Ja. Jeg har det hele. Ja. Holy shit, de tog meget skade, de to tørs. Fuld smæk på Aino, boys. Stack high. Stack high. Det er en luksus der til engang. Så der wins. Ja, pas på it, så præcis. Får ikke løber ind i well, boys. 4, 3, 2, 1. AOE incoming, taunt boss. In the flames. Watch your step.
med Storm, og husk, vi skal tilbage og lakke. Blev stødt ind sammen med Magnus der. Fuck, du skal rest af du skal jo tilbage. Ja, og jeg rest af Tunix. Oh, nej. Kan rest med min sidste fase. Ja. Det er sgu også meget fornuftigt. Jeg så forkert på jorden. Jeg løb den forkerte vej. Du ser på flames nu. Altså, jeg løb ind i den i stedet for væk. Jeg det var fucked up. Sorry. Sorry. Men jeg vil heller lige have den. Yes. Ja, og det. Når du bare kaster heals. Husk, der er wins nu. 4, 3, 2, 1. Der er 22 souls, er der ikke? Ja. Før med det, der er 22 souls, så gør vi det sgu meget godt. God healing, ja. Taunt boss. Hold øje med flames nu. Få op jeres 2 minutter, så hvis vi får dem op nu her igen. Så er det vigtigt, at vi lige får det ekstra, fordi vi har Mimin med. Fuck, hvor er det dumt, mand. Der var sådan, jeg skal bare over det der sorte der. Hold kæft, mand. Og det var, jeg stod bare stille i det, efter vi løb ind i det. Og second putt også, boys, hvis jeg er den op. Ja, egentlig. Jeg var seriøst meget skadet. Det er som om Fobis ligger død. Så meget skade laver vi lige nu. Altså, vi ligger lige så meget skade nu, som vi plejer at gøre. Emil, det er også først i den sidste fase, hvor jeg går amok. Okay. Nej, men vi ligger altså i den mængde sammen. Du har flames i ham, hvad? Oh my god. Det er fint. Du kan rest nu her, når det er snart. Det var lige på en hængende rørhår, det der. Det var sindssygt. Sådan er. Ja. Der er sådan en, der kriller i røven. Fik et rest mere? What? Nice. Hvis man bruger det sådan en lille stack. Ind og stack. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Der er bare parasites her, og så smækker vi det ind der. Præcis. Destruction. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så er det sådan, når Addis bruger dem, laver de seeds der på os. 2, 1. Fuld smæk på app nu. 6, 5, 4, 3, 2. 2, 1, destruction! Parasite som 10, inderstack der. Det er fucking stærkt der. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Der ligger en soul, der skal hentes til det, der ikke er Uetsu. What the fuck? Nej, nej, det er... 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hvorfor er jeg ikke fået destruction? Stærk damage for Parasite også, boys. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg skal spade på det. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Det bliver tight. Parasites. 3, 2, 1. Så skal du væk, Martin. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fuld smæk på de parasites der. Move to time bubble. Og det er fucking godt timet det der. Ind og heal den her, og så move to time bubble. Det er lov roligt nu her, drenge. Så kører vi lige igen. Big ad. Yes, der kommer ad nu, boys. Fuld smæk på det ad. Hvis I har nogen, 2 minutter cooldown til pop den. Hvis jeg har en 2 ren og stack. Først igen. Er det forkert, at stå på den fucking forkert? Nej, det er fint. Venstre. Venstre fod, Magnus. Du står rigtigt. 3, 2, 1. Destruction. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg havde ingen af jer op der. Nej, det er vigtigt, du prøver at gemme det, bro. 6, 5. Nej, men jeg brugte det på Atle før. Jeg havde hjulpet, drengen. Kom så. 1, destruction. Og vi går klar til Parasites om lidt. Der er ads nu igen. Parasites er prior. Stand der over på den anden væg. 3, stand der. 2, på den anden ben. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Defensive.
Ja, det er noget, ja. 6, 5, 4, oh, fuck mig, man. 2, 1. Ja, det er pisse godt, det der. 6, 5. Ja, vi skal have fuld smink. Night Orb, boys. Night Orb. 2. Begynder helt bare. Move to time bubble. Yes, ind og heal dem. Move to time bubble, big ad. Det sidste, og så ind i den. Ind. Ind. Lidt og rundt nu, dreng. Kom så. Nu skal Atsene ses. Så nu der. Yes, jeg tager første. Er det ikke Hero? Blood lost. Ja, BL. Skal se ses. Jamen, der er en eller anden, der er en eller anden, der er tagget det. Ja, jeg har ses. Parasite. Ja, jeg har en stable nu. Fuld smæk på bossen. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prøv, vi har 2 minutter, så flask, hvis vi har. Parasite, stun dem nu. Kom så, fokusere på de parasites, boys. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Boys, jeg skal have min fucking soul. Big ad. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Defensive. Jamen, når det næste. Jeg ses her. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Troll. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så er det solen igen. Solen der skudder hen. Parasites ind nu her. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg stunner. Stun den der, der er blevet free. Yes, det er stærkt, boys. Pas på de der seeds. Big ad. Dem skal vi lige dukke. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bare smæk, boss. Bare smæk, defensive. Stor dealer på boss, dreng. Kom så. Kom nu! 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Spin, ja, tak. Sådan, boys. Fuck, jeg smider, man. Ja, man. Hvor er der droppet et epic toy? Åh, for helvede, man. Hvad må man trykke? Bis på det hele? Fuck, hvor er I god. Ja, der er bis på det hele. Nå, drenge, det er den dønne blande om 20 minutter. Ja, for helvede. Er du dum, og skal vi putte en gylde blande og drikke bajer? Hey, skal vi lige have min ting? Har du den endnu, Shui? No.